Dansk for ukrainere, lektion 6. Hvad er dit efternavn? Hvad er dit efternavn? Hvad er dit efternavn? Hvad er dit efternavn? Mit efternavn er. Mit efternavn er. Mit efternavn er. Mit efternavn er. Denne computer er gammel. Denne computer er gammel. Denne computer er gammel. Denne computer er gammel. Er denne bog kedelig? Er denne bog kedelig? Er denne bog kedelig? Er denne bog kedelig? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Det er en ny taske. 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 Hvor meget koster denne taske? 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 Vi elsker dette sted. Vi elsker dette sted. Vi elsker dette sted. Vi elsker dette sted. Er det hus stort eller lille? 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 Denne bil er flot, men dyr. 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 Enogtredive, toogtredive. Fyrre, enogfyrre.
Denne mand. Denne mand. Denne mand. Dette hus. Dette hus. Dette hus. Den mand. Den mand. Den mand. Det hus. Det hus. Det hus. En bil. Bilen. Denne bil. En hest. Hesten. Denne hest. En seng. Sengen. Denne seng. En nøgle. Nøglen. Denne nøgle. En hund. Hunden. Denne hund. Et hus. Huset. Dette hus. En kat. Katten. Denne kat. Et æble. Æblet. Dette æble. En bil. Bilen. Denne bil. Et hus. Huset. Dette hus. Denne eller dette. Dette hus. Dette hus. Denne bil. Denne bil. Denne dreng. Denne dreng. Denne seng. Denne seng. Dette æble. Dette æble. Denne taske. Denne taske. Dette træ. Dette træ. Denne hest. Denne hest. Hvad er dit efternavn? Hvad er dit efternavn? Mit efternavn er. Mit efternavn er. Denne computer er gammel. Denne computer er gammel. Er denne bog kedelig? Er denne bog kedelig? Hvad er det? Hvad er det? Det er en ny taske. Det er en ny taske. Hvor meget koster denne taske? Hvor meget koster denne taske? Vi elsker dette sted. Vi elsker dette sted. Er det hus stort eller lille? Er det hus stort eller lille? Denne bil er flot, men dyr. Denne bil er flot, men dyr. 31, 32. 31, 32. 40, 41. 40, 41.